Det eneste, der er farligere end manipulation, det er viden. Lige fra barnsben lærer vi at manipulere, og som voksne bruger vi det i alt fra krig til kærlighed. Men kan du egentlig selv kende forskel på virkelighed og manipulation? I denne programserie vil ekspert i psykologisk manipulation, Jan Hellesø, udføre alt fra spådomme og bankkup til clairvoyance og smertekontrol. Ikke med overnaturlige kræfter, men kun med vildledninger, psykologi og hypnotiske teknikker. For at vise, hvor let vi manipuleres. Velkommen til Fucker med din hjerne. Din bedstemor elskede is, og som barn var du overvægtig. Det ved jeg, fordi jeg er clairvoyant. Jeg kan nemlig ikke bare tale med de døde, men jeg kan også finde dine bilnøgler. Eller måske er jeg bare dygtig til at fortælle dig det, du gerne vil høre. I dette program vil jeg undersøge, om jeg kan få nogen til at tro på, at jeg er clairvoyant. Og måske blive klogere på, om mine teknikker kan forveksles med clairvoyance. Men først vil jeg teste mine egne clairvoyante teknikker på Anders Breinholt. Jeg tegner virkelig dårligt, Jan. Jamen, ved du hvad, du skal bare gøre det så godt som overhovedet muligt. Og så vil jeg se, om jeg ud fra en tegning kan læse tankerne på Sara Frost. Jeg hedder Anders Breinholt, er 41 år gammel og er tv-vært. En af farerne ved clairvoyance generelt, det er, at det ofte kan være sårede mennesker, som har ulykke i deres liv på den ene eller anden måde, har mistet nogen, som så søger hjælp hos en clairvoyant, som jeg, undskyld jeg siger det, har taget et brevkursus på en eller anden tilfældig clairvoyant-skole. Hr. Breinholt. Dag, men godt at se dem. Og i lige måde. Anders, hvis jeg skulle prøve at læse dig som person, som menneske, så vil jeg umiddelbart sige, at du er en meget selvkritisk person, som til tider godt kan være en lille smule i tvivl om du er på vej i den rigtige retning, og om du nogle gange sætter dig selv måske nogle lidt for høje mål og har lidt for store ambitioner. Og så kunne jeg forestille mig, at det er også fordi, at du er en ambitiøs mand, som godt kan lide at også sætte nogle høje mål for dig selv. Ja. Du har fuldstændig ret i den selvkritiske, og jeg nogle gange kan være i tvivl om, at jeg er på vej den rigtige vej osv. Men det er fordi, jeg er meget, rastløs, tror jeg. Ja. Nu tvivler jeg på, at du tror, at jeg er clairvoyant, bare fordi jeg kan sige det her. Det har du fuldstændig ret i. Og det er jeg heller ikke. Det, hvad jeg lige har gjort her, det er en simpel teknik, der hedder Barnum Statement. Barnum var en gammel cirkusdirektør, der fandt ud af, at hvis man havde en hel masse forskellige akter, så ville det passe alle i publikum. Der var ingen, der blev træt af noget, for der var en hel masse forskelligt. Og det er nøjagtigt det samme her, for vi kender jo alle sammen det her med at være selvkritiske på et eller andet tidspunkt. Vi kender også det her med at ikke helt vide, om man er i den rigtige retning. Hvordan skulle man vide, at man er i den rigtige retning, når man prøver noget nyt? Det ved man jo først oftest, når man kigger tilbage på forløbet. Akkurat. Jeg vil godt prøve et lille eksperiment med dig med en tegning. For man kan nogenlunde gøre det samme med en tegning. Forestil dig, at du står ved et lyskryds og går over for rødt, og på den anden side, der ser du et eller andet, en ting, du kan tegne. Ja. Har du en ting? Du ser en tusch og En blok. en blok. Jeg vil gerne have dig til at tegne det her. Som jeg Tænker på. Okay? Og jeg vil bare lige... Du har ikke sagt noget til hverken jeg, eller det er noget, du lige er kommet op med nu. Der kan jeg det så godt sige. Jeg tror ikke, jeg har nævnt ordet i overvis. Bare så vi er enige. Ja. For nu vil jeg prøve det her Barnum Statement. Prøv at tegne det stille og roligt. Jeg tegner virkelig dårligt, Jan. Jamen, ved du hvad, du skal bare gøre det så godt som overhovedet muligt. Jeg er færdig. Du er færdig? Hold den op mod dig selv. Godt. Nu prøver vi en gang med Barnum Statement. Så umiddelbart så vil jeg tro, at det er
Det er både noget med noget firkantet i sig, men stadigvæk så er der også lidt rundt i det. Er det rigtigt nok? Ja. Jeg vil sige, at noget af det kan både være lavt, sådan, men det kan også godt være højt. Altså, der kan både være noget af det høje i det. Altså, der er både noget højt i det. Noget smalt i det også. Er det rigtigt? Ja. Er det stort? Mellem, vil jeg sige. Mellem? Ja, uden at jeg kommer til at sige for meget, ikke? Ja. Altså, nu... Prøv at se. Det vil jeg meget gerne. Altså, jeg har tegnet det her. Hvor er det sindssygt. Jeg har tegnet det der, som skal forestille dig at være et busstofsted. Hvor er du vild, mand. Kæft, hvor er du sindssygt. Kæft, hvor er du vild, mand. Og det er metoden. Det er, at man sidder og gætter sig en lille smule frem. Tak for hjælpen. Det kan han jo ikke vide noget som fucking helst om. Han ved intet om, hvorfor jeg tegner et busstofsted. Det er første gang i mit liv, at jeg har prøvet at tegne et busstofsted. Jeg skrev 600 S i øret heroppe for at illustrere, at det er et busstofsted. Så når jeg ser dem, kan jeg så sige, at Jan tegner lige så grimt som mig. Men det her, det har jeg intet svar på overhovedet, hvordan fanden det kan hænge sådan sammen overhovedet. Nu skal jeg ind i et lille forsamlingshus, hvor jeg har samlet en gruppe mennesker, som har meldt sig til mit tv-program, fordi de er nysgerrige på klaverjance. De ved ikke, hvad der kommer til at ske, men kun at de om et øjeblik skal møde en klaverjant. Jeg skal prøve at se, om jeg kan overbevise dem om, at min klaverjance er ægte ved hjælp af noget manipulation. Den måde, jeg mærker det mest på, det er, at der bliver rigtig, rigtig koldt omkring mig. Allerede nu kan jeg mærke, at der er en slags form for aktivitet, fordi min krop den sidrer. Jeg håber på at finde ud af, om det er lidt svært at formulere, tror jeg. Jeg håber på at kunne få nogle beviser. Der er en helt bestemt person, jeg håber på at få kontakt til. Jeg vil blive rigtig glad for det, at høre, om vedkommende har noget mere at sige til mig, og en viden om, at på trods af, at vi har sagt farvel, så er vedkommende stadig i nærheden af mig hele tiden. Og stadig er en form for skytsengel for mig. Det er et ømfindigt, følelsesladet punkt, det her, med at tale med ens bekendte eller familiemedlemmer, som ikke er her mere. Så jeg vidste godt, at der ville være der ville være noget følelsesladet i det, men jeg havde aldrig tænkt, at det kunne være så følelsesladet, som det rent faktisk også blev, også for mig selv. Hej. Hej. Velkommen til. Jeg hedder Jan Hellesø. Og lige siden, at jeg har været teenager, har jeg haft, ikke om det er en evne eller en gave, eller hvad det er, til at se billeder og fornemme andre ting. Jeg har ikke gjort synderligt meget ved det, men jeg får det. Og her i dag, så har jeg inviteret jer til at se, hvad vi kan få ud af det. Jeg vil gerne have, hvis I hver især kan sidde og tænke på en person, som ikke længere er her. Det kunne være et familiemedlem, det kunne være en bekendt, en, der har rørt jer på en eller anden måde. Når I føler, at I har en, så skal I komme op og tænde et lys for den her person, og jeg starter selv med at tænde det første lys. Og æsken videre til dig. Når du føler, at du er klar, så må du tænde et lys heroppe. Jeg beder folk om at tænde lys for at skabe en stemning, de kender fra kirker, hvor liv efter døden er helt normalt. Og jeg er meget spændt på, om det virker, fordi mange er kommet med et ønske om at komme i kontakt